Godmorgen og velkommen alle sammen. Tak. Godmorgen. Håber I har sovet godt. Ja, ja. Det er du godt. Det gør man her i det. Det gør ikke. Man kan bare sin seng. Nej, jeg har været op og tisse tre gange. Og tak for og tak for alle de der pengegaver og støtte, der er kommet, og alt det andet støtte, der er kommet i gavekasserne og sådan noget. Det er dejligt at mærke, og på MobilePay og så videre og så videre. Dejligt. Og vi havde en god dag i går med Jes og Jens, men de har ikke været i dag, fordi de kunne kun have tid til at være her en dag. Så det er der en høj mening med, fordi de var næsten ikke til at få herover, så fik jeg dem endelig herover, for at de kunne sige noget. Og det var jo meget vigtige ting, der blev sagt i går, faktisk. Ja, det var tonen blev slået rigtigt an, ikke? Ja. Med det samme. Ja. Og det, jeg skal tale om i dag, det er jo det muliges kunst, ikke? Det er netop det samarbejde, vi skal til at have i gang med at have med vennerne over på den anden side af vejen. Og det er jo, når vi læser det her, så handler det jo meget om, som der står på forsiden af den nye verdenskultur, tilgivelsesevnen. Den evne, det er jo en evne, vi kan oparbejde, og måske har brugt mange liv på at oparbejde, og nogle er måske lige begyndt at oparbejde den. Det er forskelligt, hvordan vi er skruet sammen. Og det er jo virkelig, det er jo derfor, jeg satte det der vatterpas derovre, for det handler om at få det hele i vatter, ikke? Altså, få det hele i balance, i det dybe set. Og det er ikke så let jo. Vi kender det jo fra vores eget liv i familiesammenhæng og alt muligt andet, ikke? Der kan være en frygtelig kommers, hvis ikke man kan danse på de brunede gulve der. Og man skal jo heller ikke miste sig selv. En ting, det er jo at blive gode venner. Men Martinus han sagde, at vi skal være venner, men sandheden står over venskabet. Det er meget vigtigt. Den sætning, jeg var vist ikke kommet med i den sidste struktur, kommer, men sandheden står over venskabet. Fordi vi kan ikke gå på hominet, hvor det, vi mener, er vores sandhed. Og hos os i livets skole, der er sandheden blandt andet, at værket skal være uændret. Mm. Det er en af sandhederne. Og en anden sandhed, det er, at lovene skal tilbage. Det skal være de originale lov. De er ændret 7 gange. Siden 1981, da lovene, som Martinus sagde, ikke måtte ændres. Og de er fra den 25. maj 1982. De var dikteret, før han døde i 81, og de blev så nedskrevet året efter. Men der er mange af dem, der allerede er ændret. De ændrer næsten til ukendelighed. Så det er også en sandhed hos Livets Skole og Fonden, det tredje testamente, at lovene skal være ægte. De skal tilbage til det, de var. Og der er det gudskelov, det heldige ved det med lovene, at de, efter at der er ændret så mange gange i dem, så nu er det en verdensorganisation, der kan, hvis formålet er at drive kapacitetsdrift og lave koncerner ude i verden, det er meget interessant. Men så gudskelov, at de gamle lov, de hæftede ved inde i erhvervsstyrelsen, som den siger, og der bliver skrevet, at de gælder stadigvæk. Mm. Så man kan bare sige til Erhvervsstyrelsen på et tidspunkt, skrot de 7 ændringer, og så går vi tilbage til de oprindelige. Mm. Det er egentlig lidt mærkeligt. Det er måske et tegn til, at det kan ske. Mm. Så værket skal være ægte, lovene skal være ægte, og så er der alle de her, det vi kommer til at tale om i eftermiddag med Christian Malmstrøm 1530. Han er kommet ned over fra Sverige. Det er ham, der har skrevet blandt andet de her to bøger her, der ligger herude, som også vi har mere eller mindre stået bag på den ene eller den anden måde, og for det trygt i hvert fald, den praktiske del af det, det er, at når alt det her, man kan se det på to planer, det er, hvad vi skal gøre personligt, dig og mig og os alle sammen, personligt, med vores væremåde og vores opførsel, og det er en helt personlig ting, når man læser det tredje testamente. Altså, hvad kan man selv gøre? Det er det, der kommer indenfra. Men noget andet, det er, hvordan alt det der skal styres det op, så kan vi sige, der kan man selvfølgelig sige, at det kommer ikke også ved, men det kommer alligevel også ved på en eller anden måde, fordi det skal jo selvfølgelig køre efter nogle bestemte regler, men det kommer vi til at tale om i eftermiddag. Altså der skal være nogle bestemte retningslinjer, og Martinus har klart udstået dem i rådsreparaterne. Så det taler vi om i eftermiddag. Det vi taler om nu her til morgen, det er det muliges kunst, hvordan samarbejder man med mennesker, som har en helt anden indstilling til tingene end en selv. Og der kan man jo vælge mange, måder at gøre det på. Man kan flygte fra det, eller man kan blive tøsfornærmet og sur, og
Der er mange måder at håndtere det på, eller man kan også sige, nok er nok. Altså, man kan gøre alt muligt. Og nu er der nogle af jer, der er nye her, så ikke kender hele historien, så derfor må jeg nok lige trække en rød tråd i den. Jeg begyndte at læse det her i 1992. Og så lærte jeg at tage Book at kende i 2002, tror jeg det var. Og han begyndte at forklare mig, hvordan han har kendt Martinus siden 1936, og han blev 104 år. Han lærte mig ret meget om, hvordan tingene hang sammen. Han døde i 2014, eller 15, jeg kan ikke lige huske det. I 15. Han var født i 1911. Men ham lærte jeg utrolig meget om. Jeg så Tage som et sandhedsvidende. Tage er den der postum, der har skrevet den her bog, der ligger derude. Den udkom, han skrev den ned, inden han døde, og den blev trykt sidste år, tror jeg det var. Og han var en stor lærermester for mig, fordi jeg regnede faktisk med det, han sagde. Det var sandt. Fordi han kendte hele historien, helt tilbage fra 1936 til 2014-15 stykker. Og det, som vi oplever, for dem, der ikke ved det, så er jeg stifter af fonden Det Tredje Testamente i 2004 og Livets Skole i 2010. Og så har jeg kørt studiegrupper tilbage til langt tilbage i tiden, privat og sådan noget. Men det som vi kom jo lidt i vinden, da den her retssag den startede for nogle år siden. Og det var jo fordi, at Tage fortalte mig i 2003, at han sad heroppe i Klint, han boede her et sted i nærheden. Og så sad han og læste i bisættelse, og så undrede han sig over, der sad tre mænd og læste i den samme bog, men der stod tre forskellige ting. Så siger han, jamen det kan ikke være rigtigt. Kan du ikke lige undersøge det? Og så begyndte jeg at undersøge sammen med Niels Danielsen, dengang 92-årig mand, og Bent Martin Mus, tror jeg det var, sidder han ikke, der sidder han. Vi sad simpelthen og læste i flere måneder, ord for ord, sætning for sætning, og komma for komma, og vi fandt ud af, at det var bare forskellige udgaver. Mm. Og det Tage vidste jo godt, at Martin havde sagt, at der må ikke ændres så meget som et komma. Der må ikke ændres så meget som et komma. Og så begyndte vi jo virkelig at studere, og jeg havde aldrig skænket det en tanke, for de der første 10 år, jeg læste, jeg havde aldrig skænket det en tanke. Jeg stod en dag inde på instituttet den dag, da der kom en palle ind og blev lagt på, jeg var inde og købe en bog, så blev lagt en palle lige på foran mig, det var sikkert. Og så var der en, der sagde, nej, hvor er den flot, den bog, og det var livets bog. Der kom en hel palle med flere hundrede, der lå i den højde her. Og så undrede jeg mig godt nok over, at der stod J. Det, jeg tænkte ikke virkelig over, det var 2002 eller deromkring. Jeg tænkte ikke sådan lige over det. Men bagefter, så kom jeg selvfølgelig til at tænke efter, at man har ændret i selve titlens stavemåde. Og så kom jeg jo til at tale med, ude i Livets Skole, kom der en hen og bekendte til mig, Erik Weirauer, han kom hen og sagde, at jeg sad jo i det møde, hvor Martinus bestemte, at det skulle være med I. Og det blev endda foreslået af Schleicher, at det skulle være med J. Martinus sagde, nej, det skal det ikke. Det skal være med I, for det er pænest. Det er jo det underkanten af lige, jo. Det er optisk dem, der kan forstå sådan noget. Og I, der er noget, og han er, hvis man lægger mærke til, Martinus har jo ligesom nogle vandmærker, ligesom en pengeseddel har, så har han nogle vandmærker i sit værk. Af tre ord skriver han altid på den gamle måde, selvom han har ændret retskrivning og gik over til det nye, så er der tre ord, han aldrig ændrer på, stavemåden på, det er tredje. Det skriver han lige indtil sin dødsdag med I, tredje, ikke? Sådan der. Mm-hmm. Der står det. Og vilje. Med I og linje med I. Og det er jo 70 år siden, man ændrede det i Danmark. Men de tre ord, der bliver han ved med at beholde. Og hvorfor må han gøre det? Og det er helt indtil han skriver det på den måde. Og derfor kan man meget let se, om det er Torell, der har skrevet det, eller Martinus, der har skrevet det. Fordi bare kig på de tre ord. Så ved man da, om det gik igennem hans skrivemaskine, eller han ikke gjorde det. Der er ikke så mange, der har opdaget det. Jeg opdagede det for længe siden. Og jeg så indtil i tullet, der lå sådan en bunke. Og der lå den nye bog, og jeg tænkte ikke over det, før Tage siger til mig, vi sidder og læser den samme bog med tre forskellige ting. Der er noget galt. Og så gik der jo en historisk set, for lige at lave opridset, så sker der jo det fra 2003, ja, der sker noget med mig selv, jeg kommer igennem en personlig omvæltning, fordi jeg begynder at få nogle klardrømme med Martinus. I 2003, det var meget omstyrtende for mig, jeg har fortalt om det tidligere, men det
Det ændrede hele min energiniveau, og det ændrede alle mulige ting. Der skete en masse ting. Jeg fik nogle åndelige oplevelser osv. Men udover det, så gik jeg i gang med at lave fonden og så videre. Vi begyndte sammen, og flere forskellige mennesker begyndte hver for sig og ligesom klage over eller påtale, at værket var ændret. Og det var blandt andet Rud Olsen, det var Søren Ingemann, det var Tabu, det var Ejner opdagede det også på et tidspunkt. Og at vi opdagede det sådan hen ad vejen, og vi begyndte at snakke om det, og så begyndte med, var der nogen, der sagde, at jeg kan huske, at Rud sagde, ah, Jan, du overdriver. Du går for meget op i detaljerne. Men du ved, det var sådan nogle ting, jeg fik at vide, og jeg tænkte, men senere ændrede Rud jo også holdningen. Altså, vi ændrede jo holdningen efterhånden, så vi opdagede, hvor dyb problemet er i virkeligheden. Man tænker, at det er bare en bagatell. Men efterhånden så blev flere og flere bevidstgjorte. Det var simpelthen bevidstgørelse af sagens venner. Fordi, som jeg selv havde gået blindt igennem, der jo ikke tænkt over det. Men jeg havde også købt, jeg fik skat tilbage i 1997, så købte jeg alle bøgerne med et hug. Jeg gik bare op og købte dem, fordi jeg fik 7.000 kroner tilbage, 7.500. Og det passede lige med, det kostede hele værket dengang. Så jeg kunne bare lige gå op og købe det hele. Jeg købte jo selvfølgelig alle de gamle, så jeg har aldrig opdaget, at der var nogle nye. De nye, de kom jo i 2001. Og Voldby, som jeg også møder en gang med en gammel rådsmedlem, han er et par 90, tror jeg nok, i dag, i 2022. Og han sagde, ja, det hele begyndte, vi der drog kaffe sammen mange gange, så sagde, ja, det hele det begyndte jo, hvis da vi begyndte at beslutte af retskrivningen i 1991, der tog man beslutningen i 1991, at vi ændrer retskrivningen i bøgerne. Fordi når man ændrer retskrivningen i livets bog, så skrider alle sidentallene, så skrider alt. Og Martinus, det er tydeligt at se, at han i rådsreferaterne har skrevet, han skriver, at de kan jo bare affotografere det. Fordi det var rød, og det, der er masser af, derfor skal det i virkeligheden affotograferes. Det kan ikke andet affotograferes, hvis du skal bibeholde det. Der er ingen mulighed for at skrive det om. Jeg har talt med alle mulige eksperter om det. Man kan, det er den eneste måde, det er at affotografere det. Faksimileudgaver, som man også har i Danmark af Flora Danica, det her store værk om Danmarks fauna og så videre. Det er jo også faksimile gengivet. Nå, men så sker der det, for at prøve at få trække den røde tråd. Vi begynder det i 2004, 5 og 6. En masse ting, vi begynder at påtale det og skrive om det og så videre og så videre. Og i 2005, tror jeg det var, skriver jeg sammen med Søren Jensen en artikel i den nye, det hed dengang Den Nye Verdens Impuls, bladet der, tidsskriften, som jeg i dag er redaktør for. Nu hedder det Den Nye Verdenskultur, fordi jeg synes, det er bedre titel simpelthen. Og i sommeren 2005 skrev vi den første artikel, fordele og ulemper ved, vi var meget forsigtige, fordele og ulemper ved at ændre på tingene. Og det, så kørte der så en debat med folkene fra vores venner inden for instituttet, og de mente i 2006 og 2007, at der blev stillet et krav, jeg tror det var fra Søren Ingemann, jeg kan ikke huske hvem det var. Altså, vi begyndte at sige, nu er I altså, i hvert fald, hvis ikke I vil lave det i originaludgaven, så må I lave en moderniseret udgave og en originaludgave. Det ville man, man havde to argumenter, der er ikke penge til at gøre det, og der er ingen interesse for det. Der er ingen interesse for det. Men så begyndte folk jo at bestille, fordi det rygtedes jo i rundt omkring til højre og venstre, og ude hos boghandlerne, der blev der sagt, at det er jo kult med de gamle bøger. De steg voldsomt i pris, de originale bøger, fordi man vidste, at der var ikke flere af dem. De blev ikke trykt mere. Så der var sky high på priser på det der, på de gamle originale bøger. Og kravet blev hele tiden stillet, at vi skulle lave de der bøger, og så Når vi havde i mellemtiden begyndt at lave de her udstillinger i 2004, det bullerede ud af, at vi lavede 13 om den første år, og så har vi lavet 17-21 udstillinger om året. Så det har jeg talt om i går. Vi har lavet 259 udstillinger i Danmark, Tyskland, USA, for at lave nogle i USA, Norge, Sverige, Schweiz har jeg selv lavet nogle af Tyskland. Har du lavet Schweiz? Ja, er baseret. Hvorhenne? Auermessen, BSI Tage. Det er den største psykiske messe inde i den tysktalende verden. Altså, det er meget stort, men det er ikke kendt her, fordi de taler tysk alle sammen. Schweizerne, østrigerne, og der er alt muligt dernede med Sterbebegleitung og
alt det psykiske, det er meget psykisk. Det der nede i Basel-området der i Schweiz. Og England. Og England har vi holdt Mind, Body, Spirit, ja. Har vi udstillet på, jeg tror det er 5 gange. Jeg kan ikke huske, om det er 4 eller 5 gange. Ejner har været med derovre blandt andet, her i stuen. Der er også andre, der har været med derovre. Hellebæl har været derovre, jeg har været derovre. Og andre, Chris og Pia og så videre. Der var forskellige, der har været der flere. Men der har været mange forskellige med over udstillet. Der, og der er også en vis interesse i den engelsktalende verden for det. Men vi skal bare ikke udstille i London, vi skal nok udstille i Brighton, tror jeg nok er bedre. Det er sådan noget, jeg har fundet ud af, men lige nu har der været pause på grund af corona. Men for at komme tilbage til det med værket og dansen med vores venner derinde, som vi skal gøre til vores venner, det er jo, og derfor skriver vi her på tidsskriftet, som vi lige er kommet ud i sidste uge, hvad er fjendskab, ikke? Det er meget vigtigt, hvad er fjendskab, eller hvad er fjendekærlighed? Det har jeg skrevet, fordi jeg tænkte, det er meget vigtigt. Det går helt tilbage til Kristus, der siger, at I kan sagtens elske vennerne. Det er meget let. Det er ikke så svært. Hvis ikke vi er uenige om noget, så kan vi jo sagtens elske folk. Men at elske dem, der ikke har en helt anden mening, og slet måske ikke engang kan lide os, dem skal vi også kunne elske, for det ellers er I jo ligesom hedningene, siger Jesus. De forbander jo alle de andre. Næh, I skal, og Martinus han gentager det bare, at det har, vi skal blive ved med at møde vores, de der, vi ikke kan lide, eller ikke, der ikke kan lide os, eller så videre. Vi skal leve, vi bliver konfronteret med dem liv efter liv, indtil vi har tilgivet dem, så vi kan lige godt tage fat på opgaven. Altså vi møder dem igen og igen, så vi siger, at de er væk, eller de er døde, eller de er flyttet til et andet land. Nej, vi bliver ved med at møde dem liv efter liv, indtil vi har tilgivet dem. Så det er meget vigtigt at forstå det med tilgivelsesevnen. Nå. Men tilbage til alt det her. Sandheden stod jo over. Undskyld? Sandheden stod jo over. Venskabet, ikke? Lige præcis. Så hvad skal det, man gør med det så? Jamen det er jo et godt spørgsmål, som Jes Bang spørger, hvor sandheden står over venskabet. Hvad skal man så gøre? Ja, det kan vi jo brainstorme om lidt. Nå. Men lige nu, Bjørn. Ja, han siger også, mener jeg, først og fremmest skal I være venner. Enige, det skal I nok blive. Ja. Okay, det er det, Jørgen siger, Bentespøl siger nede bagfra, at først og fremmest skal I være venner, og det andet skal I nok blive enige om. Ja, analyserne skal, jeg tror, han siger det noget med analyserne. Først og fremmest være venner, analyserne skal I nok blive enige om. Men der er selvfølgelig, når værket skal holdes rent, så bliver man nødt til at være meget konsekvent. Fordi jeg kan sige et eksempel, som Girard, som jeg interviewer fredag eftermiddag her online på tv, ikke? På sådan en Teams Skype eller noget. Han sagde jo, at han var kaldt op fra Holland sammen med Ville, fordi de havde et par ord, de ville lige spørge Martinus om. Det var det var oversat påske, bogen, den lille bog påske, og der er en alen tyk sten, der bliver rullet væk fra Jesu grav. Det står der, Martinus har skrevet alen. En alen, det har de gamle mål, vi har med favne og alen og fod. Så det var alen tyk. Og hele Europa havde det der alenmål jo, før vi havde meter, som franskmændene fandt på, ikke? Så kom Girard og Ville Kolber, som stadig er rådsformand. De foreslog, at de kunne lade sig kalde en meget tyk sten, eller en bred sten, eller en magatrafil. Og så havde Martinus siddet og kigget på dem. Og så havde han sådan... Han slog ikke i bordet, men han bankede hånden ned i bordpladen sådan. Nu skal I høre, venner. Hvis ikke I skriver præcis, hvad jeg har det var det eneste, der kunne oversætte til Holland, tror jeg nok. Hvis ikke I skriver præcis, oversætter præcis, hvad jeg har skrevet på dansk, så skal I ikke oversættes for mig mere. Han vil ikke have nogen ændringer. Alen findes jo også på hollandsk og på tysk og på schweizisk. Alen er jo for 200 år siden brugt, eller 300 år siden brugt, alle alen og fod. Og favne, det er en favn, ikke? Og en fod, det er en fods længde, og en alen, det er jo, jeg kan ikke huske, om det er noget med et eller andet med ar. Det er noget med kroppen alt sammen, med kroppens længder. Og han var meget konsekvent med det der, og der er nogen, der siger, ja Martinus, så var der kørt der en diskussion i mange år, jamen, sådan frem og tilbage, mellem man kan gøre det ene, og man kan gøre det andet, men egentlig handler det kun om, hvad Martinus ville have, for han var, som de sagde mange, der kørte mange skøre diskussioner, kan jeg sige. Jamen, han var blød som smør, og han var lige glad med det ene og det andet, og det var altså, han var, man relativerede det fuldstændig. Men dem, der virkelig kendte ham tæt på, de vidste, at han var jo mega
mega, det hvor han var blød som smør, det var, hvis de kørte, hvis de siger, vil du med ud og se aftensolen gå ned i Hornbæk, eller Hellerup, eller Køge Bugt, så var han ligeglad, om de kørte sydpå eller nordpå, så var han blød som smør, så kunne de bare køre. Han skulle bare se solen gå ned et eller andet sted. Der var han blød som smør, men han var ikke blød som smør, siger de, når han kom. Det er ligesom, at han havde en have, og det der rosenbed, der hedder hans værk, der vogtede han. Han vogtede det virkelig. Der ville han ikke, der gik han ikke på. Der var han konsekvent, kompromisløs. Der måtte ikke ændres på noget som helst. Nå, men hele det er jo baggrunden for hele det her skisme, det er jo faktisk at ændre på værket, fordi alt det andet. Og så sker der det i 2007 og 2008 og 2009, så bliver der mere og mere og mere snak om det, og da de fortæller os, der vores venner inde på Frederiksberg, at der er ikke penge til det, og vi kan ikke trykke det, og vi vil ikke trykke det. Fordi der er ingen interesse, så begyndte folk at efterspørge det, og så fik de lavede bestillinger på det originale værk, og så fik de at vide, at man kunne ikke få det. Man kunne købe, så henviste det til antikvar, hvor man køber bøger, der er fuldstændig fuldskrevet, eller man kunne få afdødes, der var gået tilbage til instituttet, og så kunne man købe dem. Altså, du ved, og der var jo, altså man fik jo bøger, der var fuldstændig tegnet med blå og rød kuglepen ind i. Det går jo slet ikke. Og det, jeg hørte den der med antikvaren, det var kult, det steg i pris. Nå, og så begynder i 8, 9 og 10, så begynder jeg på, altså Ruth og mig og Søren Ingemann og Kurt, vi begynder at snakke mere og mere sammen. Jeg lærte Kurt at kende her i 2005, der var han op, og han havde bygget det her hus sammen med det andet hus, der var lavet det. Han var meget stolt af det, han havde lige lavet terrassen i 2003. Og vi holdt de første møder her ude på terrassen i 2005. Jeg var meget stolt af det her hus, og hans ånd hang jo over huset længe, fordi det var ligesom, Kurt var jo universalgeni, han kunne alt muligt. Han opfandt landbrugsmaskiner, da han var 13-14 år, og han var helt speciel på mange måder. Meget videnskabelig var han, videnskabsmand, men han kunne også alt det praktiske. Han lavede alle elinstallationerne i det her hus, så han kan selv lave det. Der er ingen grund til at sætte andre til det, jeg kan det selv. Ikke? Gå ind og kigge i motorskabet derinde, så kan I se ledningen. Men Kurt og vi begynder at snakke sammen stille og roligt om tingene, og så kom der sådan hen ad vejen en fælles beslutning om, at jeg ved ikke, om det var en fælles beslutning, det var bare sådan, så vi hen ad vejen fandt vi ud af, at Kurt sagde, så trykker vi jo bare originalværket, ved ikke, de kan finde ud af det, så affograferer vi simpelthen, råber stop, affograferer alle de der tusindvis af sider, og så trykker vi dem, og Kurt havde jo tidligere lavet bøger, for han var meget, meget flerfacetteret Kurt. Han kunne rigtig mange ting. Han havde blandt andet skrevet Danmarks bedste bog om stenslibning. For hans hustru, Annette, som ejede det hus her, hun var jo inde i sten og sådan noget. Så det var Kurt. Det fandt Kurt. Kurt kunne finde på maskiner, der kunne slibe sten, han havde eksporteret over hele verden. Samtidig med, han kørte en masse vaskerier, og han var lektor på landet på højskolen. Han kunne mere end sit fadervor. Lad os sige det på den måde. Det der med at lave en bog, det er ikke noget problem. Og jeg kendte tilfældigvis, for jeg har en fabrik nede i Tjekkiet, der kendte jeg et bogtrykkeri i en lille bitte by, der hedder Martinefs. Og hvis du oversætter, så hedder det Martinus Lille By. Så i den lille by, der gik vi ned og fik tilbud på de bøger der. Og så fik vi trykt, først var det vist hovedværket, så vidt jeg husker, det kom først, så vidt jeg husker, det livets bog 1-7 med romertal og i tredje og dit og den, men det var det originale, vi gik tilbage til, originale værk, for det er faksimile, skal det være det originale, så der er ikke det her omslag på, og nu viser jeg jo ikke de originale heroppe, for de er ikke mere, de er her ikke mere, og det, nu kommer jeg til det med retssagen, værsgo, Rasmus, kom ind, så vi går i gang i 2010 og 11 og 12 med at trykke bøgerne. Først livets bog bliver trykt i Danmark. Alle de andre i Tjekkiet. Det er evige verdensbillede 1, 2 og 3. Bisættelse og logik. Og 25 småbøger, hvor Kurt vælger ud. Det vi med sikkerhed ved, Martinus selv har skrevet. Fordi der er nogle af bøgerne, der er vi faktisk lidt i tvivl om, om han har endelig godkendt. For eksempel reinkarnationsprincippet, en bog, der hedder. Der ved man faktisk ikke helt præcist, om det han har lagt den sidste hånd på det. Så vi tog der, hvor vi stod på sikker grund, tog kurterne og gjorde det der. Og så fik vi trykbøgerne, og vi sagde, Kurt sagde, at det skal være et coin-offer, så de små bøger, det koster 20 kroner. Det er lidt. Så man bare giver en 20, så har man på. Det var
Det var let at forstå. Ja. Og de store og værkets pris, det faldt jo fra 7.500 til 2.100 kroner. Fordi vi kørte til kostpris. Det andet kørte jo på forretningsbasis. Mm. Så vi kunne sætte prisen 3-4 gange ned. Vi solgte, og vi ville jo netop ikke gå ud og sælge det og tjene penge på det. For så ligesom alle andre 20 stjæler ved copyrighten. Man har aldrig i verdenshistorien hørt nogen, når der er copyrightsager. Det blev senere til en copyrightsag. Og der gik man retsmæssigt ind igennem en helt forkert dør. Men det er en anden sag. Men dem, der normalt... Vi gjorde simpelthen det, at vi publicerede værket, og vi havde jo de her messer kørende op til 21 messer. Altså vi havde Esbjerg, vi havde alle de store byer i Danmark og alle de små byer. Så vi lagde dem jo bare ud, og vi sørgede for, at de var tilgængeliggjort i original, og vi kom af med utrolig mange bøger, tusindvis af bøger, altså 10.000 af bøger. Folk elskede de bøger, de vidste jo, at de var originale. De kostede, hver mand kunne købe dem. Og Martinus har jo stadig udtrykt, at tingene skal være så billige som muligt, helst gratis, faktisk. Bøgerne skal er nok meningen, at de skal kunne sælges til kostpris. De skal være billige i hvert fald. De skal ikke være med kæmpe mere pris. Sådan en lille småbog, som jeg ikke kan vise. I kan forestille mig, at jeg har en småbog her i hånden, men jeg må ikke vise den. Den kostede 160 kroner. Vi solgte den til 20. Så kan I se, hvor meget profit den var ovenpå. Men ikke sikkert, at det var for så meget profit. Det kan også være, at man købte forkert ind. Men livets bog, sådan en her, som den her, kostede omkring 560 kroner. Der solgte vi hele sættet, det sæt, der står derovre, for 1000 kroner i hardcover med guldtryk. Mm. 1000 kroner for 7 bøger. Så prisen kom jo ned, hvor den hørte til. Og der var ingen, for vi har ikke tjent en krone på det. Vi har også lageromkostninger på det jo. Jeg måtte have et lager på størrelse med det her rum, det kostede mig 40.000 om året at opbevare den. Fordi jeg måtte lave pallereoler for at holde det kørende jo. Men så sker der det, at vi begynder og vi vidste jo, at Martin havde sagt, at vi skal ikke føre retssager. Det skal man væk fra, det hører til den gamle verden. Altså ikke noget med retssager. Man taler om tingene og bliver uenige, så sætter man sig ned og taler om tingene. Og så sagde han, så kan man slet ikke blive enige om noget, så er det jo det der Abraham-princippet, ikke? Hvis ikke vi kan være enige, så må du gå til højre, så går jeg til venstre. Det var noget, Abraham sagde til Lotte, eller hvem pokker det var. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Han sagde det til en eller anden af... Det står det i Bibelen, ikke? Og så hvis man slet ikke kan være enige, så må du gå den vej, jeg går den vej. Så bliver der ikke mere stød, vel? Eller vi må sætte os ned og komme overens med tingene. Nå, men i 10 og 11 og 12 kommer vi ud med bøgerne, og vi tænkte, det går... Og Kurt var jo selvfølgelig meget fremme i skoene. Og jeg kunne godt, han var jo, jeg vil sige, han var ikke ekspert i det højere diplomati. Han var ekspert i meget andet. Men han sagde tingene lige som de var. Lige på, det gjorde han virkelig. Og det kan vi se på mange af de skrifter, og det han har gjort, han bedømmer jo folk ud fra alt muligt. Han har lavet en stor biografi, og han skriver jo lige som det var. Efter hans op, i set ud fra hans perspektiv. Og så sker der det i 13, at vi bliver stævnet lige pludselig. Altså, det kom som lyn fra en klar himmel. Jeg kan huske, der kom jo en og bankede på døren nede i mit firma med en stævning. Og den vejede 4,5 kilo. Det var papir, det var en sag, der var forberedt mod mig. Og vi fik jo at vide, at vi skulle betale 750.000 kroner inden for, jeg kan ikke huske, om det var 8 eller 14 dage. Det skulle bare falde på stedet. Og det samme fik Ruth og Søren Ingemann og Kurt. Vi fik hver den der, så ringede vi lige til den. Har du også fået sådan en brevpakke der? Det var sagsakterne. Og 4,5 kilo papir, det er ret meget. Det er sådan cirka den her højde. Du skal ikke tale noget over tæerne i hvert fald. Men så vi havde fået det, vi satte os, og så sagde vi nej, vi giver os ikke, fordi vi har jo bedt om, at værket bliver bibeholdt, som det er. At værket bliver bibeholdt, som det er, og der må ikke ændre sig komme. Og der var ændret ret meget. Vi begyndte at tælle op, hvor meget i livets bog var ændret. 255.000 gange. Hold da op. Var der ændringer i det. Med kommaer, med sætningsændringer, med bogstavsændringer. Og det er fraregnet retskrivningsændringerne. Det var ret meget. Og jeg vendte dernede. Og mig, vi havde først dengang i 2004 fundet ud af bisættelse. Der var mere end 200 ændringer. Men det var sætningsændringer. For eksempel den her typiske, Martinus skriver, at så kom der en renaissance med et eller andet.
Det havde man skrevet, der kom en midlertidig genoplevelse. Man lavede om på, på ordene, man lavede om på sætningerne, man gjorde det mere moderniseret. Og så gik vi på klingen. Jeg havde en masse samtaler blandet, da vi... Jeg kan huske, Solvej kom i rådet, Solvej Langkilde, og så tænkte jeg, vi skal ligesom... Jeg tænkte på, ligesom russerne og amerikanerne, de har den røde telefon, så ikke det går helt galt. Så kan vi lige sætte knoglen, så sagde jeg til Solvej. Så kan vi lave sådan en... Jeg ringer til dig, hvis ikke I bliver nervøse, hvad vi foretager. Vi var meget aktive, for vi var over hele landet, vi var på alle messerne, alle kendte os. De troede, vi var instituttet. Jeg skulle stå mange gange og sige, vi er ikke instituttet. Men vi er bare, hvor Martinus sagde, at det er frit som solen, alle kan lave, hvad de vil. Det er frit. Så det er jo ikke noget med dem og os, det er, at det er frit. Ligesom matematikken er fri, kemien er fri, alle store videnskaber. Man kan sige, jeg hedder Pythagoras, og jeg ejer matematikken, og I må ikke bruge den. Altså, det kan man simpelthen ikke, fordi jeg har opfundet den der ligning. Det kan man ikke. Altså man ejer jo ikke, Niels Bohr vil jo ikke sige, at jeg ejer atomfysikken. Videnskab er noget, du bliver inspireret til fra det guddommelige og fra den åndelige verden. Man kan jo sige, at da Isaac Newton kunne sige, at jeg har opdaget tyngdeloven, og det må jeg ikke bruge. Ja, for eksempel, altså det er jo videnskab, det er jo noget, man deler jo. Og det her, det er åndsvidenskab, det andet, det er naturvidenskab, eller materialistisk videnskab, kan man kalde det. Ikke? Nå, men for at køre den røde tråd videre, så sker der det, at retssagen kommer så lige, og stævningen kommer, og vi var lidt paf. Og jeg må jo ringe til folk og spørge, hvad er en stævning? Jeg vidste ikke, jeg kender ikke de juridiske systemer. Jeg driver et firma, jeg laver alle mulige andre ting, og jeg tænker, hvad er det, der sker? Og vi satte os ned og tog et summemøde, os fire, hvad sker der? Og det mener de nok ikke, men vi sagde, at vi ville ikke betale den bøde der. Og så begyndte retten jo at skrive at til os, at det var bedre, vi lavede, end det var dommeren selv. Fra byretten, man bliver ikke gode venner af, skrev han, af at opføre retssager. Det ser vi ikke nogen eksempler på. Men det er bedre med en mediation. Et mediationsmøde, altså et mailingsmøde, og det koster næsten ingenting. Og I kommer ind, I sidder i hver sit rum og snakker, og så går I ned ved et bord og snakker om tingene til sidst. Mediationsmøde, det foreslår byretten. Det afslår instituttet 3 gange træk. Men vi sagde ja, det vil vi gerne, men de sagde nej. Okay, fint nok. Sådan er det. Og så vi har fået 3 gange afslag fra deres side, de vil ikke deltage i mailingsmødet, men vi sagde ja. Så vi har rent mel i posen med det på den måde der. Nå, men så sker der det, instituttet brød sig ikke om mailingsmøder og samtaler, så vi dengang i 2012 og 13 der. Så sker der det, at vi kommer i byretten, så vidt jeg husker var det 14 her, det var 14, så kom vi i byretten. Og vi havde jo forberedt det med, først havde vi en advokat, Johan Schlüter. Han røg senere i fængsel, fordi han havde svindlet for 130 millioner kroner, han puttede i sin egen kasse. Altså det var advokatverdenen, der har man, det skal jeg lige fortælle jer, at inde i fængslerne, der har man noget, der hedder rockergangen. Der sidder alle rockerne, og så har man en anden gang, der sidder alle advokaterne. For advokaterne, det er nogle af de mest kriminelle, der findes. Altså jeg siger ikke, alle advokater er kriminelle, det er ikke det, jeg siger, og det vil jeg ikke hænges op på. Men der findes bare en advokatgang, så der sidder de, og rockerne de sidder derovre. Nå, men så sker der det, at Johan Schlüter, som vi kun havde et år, han var jo beskytter af de her Kodan-penge. I ved, når I spiller musik, så betaler I til Kodan, eller hvad det hedder. Så havde han desværre puttet 130 millioner ned i sin egen kasse. Eller hans sekretær havde gjort det, eller hans sekretærens assistent. Man kunne ikke rigtig finde ud af, hvem af de tre, der havde gjort det. Men det endte med, at han kom i spillet for det. Så måtte vi finde en ny advokat. Og så fandt vi jo... Schlüter sagde, at der kan nok kun vindes nede ved menneskerettighedsdomstolen, sagde han. Fordi den danske retssystem, de vil aldrig forstå, hvad det her det handler om. Det sagde han simpelthen til os. Han havde et stort advokathus i København inde ved Højbro Plads. Mega stort. Men det var jo ikke længe, for alle skiltene blev pillet ned. De stod endda med guldbogstaver i den her størrelse, men de blev pillet ned. Han lukkede firmaet. Han gik konkurs og røg fængsel. Nå, så... Så fandt vi ved Bækbroen en advokat, så vi brugte noget tid. Og i byretten, der tabte vi med brag, fordi det var bare kørt som copyright. Instituttet havde stævningen var copyright, vi har taget deres... de havde jo copyright på det, vi sagde, vi indrømmer, vi har brudt copyright, men vi har gjort det i nødværge. Og der findes nogle fine latinske ord, jeg ikke engang kan udtale.
negotium gestum, eller hvad det hedder, at man gør det i nødværve, i det civile lydighed. Vi er nødt til at gøre det, hvor samvittighed byder os det. Vi kan ikke gøre det anderledes. Vi tager den i byretten, og så tænker vi, nå, og så kører den så videre i... vi kommer så i byretten i 2019, det er anden gang, vi er i byretten. Først så siger vi, at vi er skyldige, vi rækker hånden op og siger, at vi er skyldige, vi indrømmer det. Vi fortier ikke, vi altså. Men vi er de eneste i verden, der nogensinde har taget en copyright uden at tjene penge på det. Der fandtes ikke noget i Nordamerika, Sydamerika, Asien, Europa, hvor man plejer at stjæle musik og bøger og tjene penge på det. Det er aldrig nogensinde, der findes ikke i verdenshistorien et eneste eksempel på, at man har taget en copyright uden at tjene penge på det. Men her, der har vi mistet penge på det. Det findes simpelthen ikke i retshistorien. Og så kommer vi til, for at gøre det kort, så går vi til 2019. Og Kurt bliver i mellemtiden ret syg. Han har været syg på gange, og så bliver han ret syg. Og det trækker lidt ud, fordi han begynder at høre dårligt i 2015 og 16. Og så vil han have teleslynger ind i retssalen. Der er teleslynger i de fleste kirker i Danmark, og især i Sverige. Så tungt eller svagt hørende, de kan høre. Men i retssalen i Danmark, der er det ikke, og der er nogle af de, der... Kurt kunne slet ikke høre, hvad der var sagt derinde. Så han ville have teleslyng. Det diskuterede man et par år. Ej. Eller halvanden år i hvert fald. Det kunne man slet ikke finde frem til, og alt muligt. Og så i 2019, så kommer vi ind i retssalen igen, og i byretten, og Kurt ligger på Rigshospitalet, og han ligger for døden. Og han har en lægeerklæring på, at han ikke kan møde op. Underskrevet af en overlæge på Rigshospitalet. Men den kiggede dommeren på, men den tog han ikke ad notam. Så Kurt blev dømt for udeblivelse. Samtidig med, at han var ved at dø. Det var den anden ting. Og så sker der, så siger vi til dommeren derinde, vi stod derinde i juni måned, tror det var, så siger vi, hvornår kan dommen falde, siger vi til Michael Toftager. Dommer Michael Toftager. Og den kan tidligst komme en gang i oktober. Og så skal jeg lige huske datoerne så godt jeg kan. Men jeg mener, at Kurt, han dør den 18. juli. Og dommen kommer den næste morgen, den 19. juli. Man havde fundet ud af, at han var død for fanden. Vi skal se at få dommen ud i en fart. Altså, jeg er sikker på, at dommen har været skrevet forvejen. Det er det, vi prøver at forklare. Den havde ligget der med det samme. Man kunne aktivere den på under døgn. Så var dommen der. Så Kurt, en død mand, han blev dømt for udgivelse. Nå, men det er noget, man heller ikke må retsmæssigt. Men her i den her historie, der er mange andre, der trækker i trådene i det her. Men det vil jeg ikke snakke så meget om i dag. Der er en masse. Jeg ved en masse om det. Det er retssystemet. Man kan... Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men der findes en del YouTube-film, jeg har lavet, hvor jeg har interviewet Knud Rasmussen. Knud Jakobsen fra Retten på Vangen. Og der kan I for eksempel se afsnit 8 ud af 10. Jeg interviewer ham 2 timer ad gangen. Der kan I få en lille et lille clue om, hvad der foregår. Se film nummer 8 ud af 10. Hvad er han for en? Knud er 90 år. Nej, han er 88. Og han er tidligere studerierejer, stor studeri nede i Sydsjælland. Han er fabrikant. Han mistede alt på 10 minutter af det danske retsvæsen. Alt. Han fik 10 minutter til at forlade alt, hvad han havde. De tog hans heste, hans gård, hans fabrik, alt. Men det er en længere historie. Vi skal ikke komme ind på det. Men der findes kræfter i det danske samfund, som man ikke, almindelige mennesker ikke har nogen som hans alens om eksisterer. Men man kan se i film, og så kan man blive klogere på, hvad det er, jeg taler om. Men det skal jeg ikke bruge tid på nu. Nå, vi når til 19, og vi bliver dømt, og så tænker vi, appellerer vi jo til Kurt og mig, og de andre havde sagt, vi kører hele vejen, vi kører hele linjen ud, vi kører til Menneskerettighedsdomstolen. Så vi skulle først til Østre Landsret, og der føler vi, da vi sidder i retssalen, at vi føler, at vi har medvind. Jeg føler, at vi har medvind, og dommeren forstår, at der sidder 3 dommer, 2 kvinder og en mand. Men vi får så dommen der, og vi taber. Der står op i første linje, vi godtager fuldt og helt byrettens dom. Og der bliver overhovedet ikke taget hensyn til, har noget med, at vi ændrer værket. Fordi retssystemet, men Martinus har jo hele tiden sagt, at vi skal ikke bruge retssystemet. Og han siger i stedet med rådsreferaterne, at bruger ikke retssystemet, det er oldnordisk. Han bruger ordet oldnordisk om retssystemet, om det danske retssystem.
Og så det er ikke håndterbart til det der. Og hele dramaet med, hvordan vi betalte de der 2 millioner, det skal jeg heller ikke komme for meget ind på. Men det var aldeles dramatisk. Det kan jeg kun sige. Og der var mange meninger om, hvad der ville ske, og hvad der kunne ske, og hvad der ikke. Faktum var, vi fik vi tabte dommen, og fik at vide, at inden 14 dage, så skulle vi betale 2 millioner på en dato, den 22. juli, tror jeg det var. Der skulle vi, jeg kan ikke huske datoen, men det står i et af de der verdenskulturer, der ligger derude nede i kassen. Jeg har lagt det ned, for ikke at provokere, så har jeg lagt det ned, men der står det hele. I skulle betale, og nogle af de sagde, at det kan ikke være rigtigt, vi kan ikke skaffe 2 millioner på 14 dage. Og jeg sagde, og jeg fik Knud sagde, Jan, du skal tage det helt alvorligt, det her. Og de andre tænkte, Jan, du overdriver igen. Men Knud sagde, du skal ikke, ved du hvad, vi går lige ind, og der var lige et par ting med noget. Og Knud var inde at hjælpe Annette her med det her hus. Han havde altid 10.000 kroner kontant med i baglommen. Fordi hvis man aftaler noget i retsvæsenet, så kan du på vej ud af døren lige afkræve et gebyr hen ved døren. Og hvis ikke du har pengene med, så gælder det, du har aftalt inde i rummet, ikke? Så han havde lige 10.000 basekroner med i baglommen, så han kunne lige håndtere det. Det var en anden sag. Men sådan, det er sådan nogle ting, man skal... Og Knud har hjulpet over 1.000 mennesker igennem retssystemet. Så han ved præcis, hvad der kan hvad. Og så ham tog jeg meget hjælp, fik jeg personligt meget hjælp af. Søren, undskyld? Stutteriejeren Knud. Ja, Knud. Stutteriejeren Knud og fabrikanten Knud. Og han har faktisk lige startet sin virksomhed igen. Han blev lige 89 i sidste uge. Men han har startet sin virksomhed igen. Han er 89. Men, og det er den, der renser olie for... Ja. Skal du tale om Kurt, at han blev dømt som en død mand? Ja, nej, det har jeg sagt. Har du det? Det har jeg sagt. Nå. Han blev dømt som en død mand for udblivelse. Det er meget, det er altså noget, altså, hvis man forstår jura, så er det også forbudt juridisk. Men her der sker alle mulige ting, der er ikke måske, men det sker alligevel. Og så kan man se i den der afsnit 8, hvorfor det sker. Mm. Efter min overbevisning. Og så kan man selv dømme. Hvad hedder det? Der sker så det, at vi får bøden, og vi betaler bøden. Og vi, i al den tid, der har vi prøvet på at få en dialog med instituttet. I alle årene har vi, jeg skal tale om, hvordan det er muligt kun, hvordan samarbejder man. For vi har hele tiden prøvet på, kan vi ikke snakke sammen? Vi vil ikke snakke med... Svaret var fra 2013 til... Indtil for et halvt år siden, eller indtil for 4 måneder siden, vi taler ikke med folk, vi fører retssag imod. Så der er jo ingen mulighed for at tale med dem. Altså, det er ikke noget, vi går ind og banker på døren og siger, at vi vil tale med jer, fordi når vi er retssag med jer, så kan vi ikke tale med jer. Vi vil ikke tale med jer. Vi fik kun breve inden fra Amjad Khan, deres jurist, de havde på instituttet, der skrev, at I skal gøre sådan og sådan. Så ja, vi havde dialoger over advokater. Vi blev tvunget til at have dialoger over advokater. Vi kunne ikke få direkte tale med dem. Og det var meget frustrerende. Så det vil jeg sige, det var meget frustrerende, fordi vi ved, at folk, der arbejder med det her, de bør kunne forstå, at det er en ny tankegang. Det skal vi tale om i eftermiddag. At det er en helt ny verden og en helt ny tankegang, og det er tilgivelse, og det er kærlighed, og det er alkærlighed. Og hvordan håndterer man så folk på den måde? Men det er jo en læreproces. Og Martinus sagde, at der, hvor der springer en ny kilde, der kommer meget mudder i begyndelsen. Og det må vi sandelig sige, der kommer. Der kommer meget mudder. Så der sker det, at vi begynder det gode, altså det skal nok ende godt alt sammen, men nu skal jeg lige fortælle kontrasten til det hele. Så sker der jo det, at vi inde i retssalen siger, vi bliver spurgt, hvor mange bøger har jeg tilbage? Jeg siger, at jeg har ikke flere bøger tilbage, fordi vi har givet dem væk. Vi har givet dem væk, og hvorfor har jeg givet dem væk? Jamen, jeg har givet dem væk, fordi vi har erfaring med, I brænder jo de originale bøger, det gjorde vi i 13. Der tømte man alle de originale bøger her, smidte dem over i containeren til forbrænding. Ruth, hun fiskede dem op sammen med nogen. Og alle Esperanto-bøgerne er også blevet brændt. 50.000 bøger er blevet brændt. De originale bøger. Så jeg tænkte, og så sagde jeg så bare til dommeren, jamen jeg har 2 erfaringer for, hvis de her bøger, hvis vi taber retssagen, så bliver de brændt alle sammen. Eller destrueret eller makuleret. Man har så store biler, der kører op, og der putter man alt muligt ind. Så sagde jeg, derfor har jeg besluttet, og for længe siden, det annoncerede jeg endda åben på Facebook, vi giver dem væk. Vi strøede dem ud, vi gav dem i læsevis på messerne, bare på Polsko kommer og hente.
helsecenter, de kunne hente tusinder gange, og vi gav dem væk, vi gav dem bare væk. Så jeg har ikke flere, og bare givet dem væk. Nå, det kiggede lidt. Og, men for lige at komme hen til, hvad der kommer over på den anden side af alt det der, alle de problemer, så når vi frem til, at jeg får så glædeligt fonden, det tredje testamente består af min hustru, Helbeth Hansen, og så hendes storsøster, Majbrit. Og vi sidder i fonden, vi har siddet i den fond i 7 år, os tre, og det kører rigtig fint, stille og roligt. Og så får vi, jeg bliver ved med at spørge, eller vi bliver ved med at spørge, kan vi få det møde med ham? Så kunne vi så lige pludselig få et møde her for, jeg tror det var marts måned, det var før påske i hvert fald. Jeg kan ikke lige huske datoen, men cirka 14 dage før påske eller sådan noget. Så fik vi et møde inde på instituttet, hvor, og jeg havde lavet en dagsorden på en cirka 10 punkter, for jeg ønskede, for jeg ved det bedst, min erfaring er, når jeg holder mange møder, at lave en punkter, du vil tale om, så ikke du glemmer, hvad du vil tale om. Det er bedst. Så vi fik et godt møde. Det var 2 timer derinde, og der, jeg havde bedt om at få med hele rådet, men så skulle vi lige flytte, vi skulle flytte 3 gange, før vi fik det. Der kom ikke hele rådet, der kom 3 personer. Ville, og så, hvad hedder han, Jens Christian Hermansen, ham der er redaktør af Kosmos, og hedder han Claus Iversen. Nej, der er en anden, der hedder Iversen. Og vi havde det der møde med Helbeth, spurgte Ville, hvem han var. Fordi vi kender jo ikke alle de der. Nå, men han var rådsformand. Nå, det er fint, for jeg skulle lige vide, hvem der var hvem. Fordi pigerne kender jo ikke hele det der guld og mig. Nå, og så spurgte Helbeth, det som jeg nævnte for sidste dag, hvad med de der rådsreferater, hvorfor skulle de være hemmelige? Men der kom det faktisk, at man mente ikke, at rådsreferaterne havde nogen større betydning. Det var bare notater. Fordi, og det har jeg snakket om i går. Nej. Det var sådan noget, der kom, vi fik mange aha-oplevelser derinde, lad os sige det på den måde. Men vi fik også mange positive oplevelser. Jeg tænkte intuitivt, jeg tager de her rolls op med, dem lagde jeg ude i min bil, jeg rullede dem sammen og smidte dem ind. Det kan jo være, at der min næse sagde mig, det kan jo være, at der var en optøning undervejs. Så vi havde en lille diskussion i bilen på vej derind, så sagde vi, nu stopper vi lige bilen, og så beder vi lige en bøn for, at det her møde det bliver rigtig godt. Er der ingen konflikter? Vi kører ret igennem, det kører, og vi går ikke ind i nogen som helst konflikter i samtalen, men vi fører samtalen. Og så klarede det op, og vi gik ind, og vi sagde dag til dem og satte os ved bordet. De 3 herrer derovre, og jeg i midten, og de 2 piger der. Og så havde vi det møde, stille og roligt. Og vi blev så enige om, at hvordan var det, det blev sagt? Det blev sagt, at vi lagde ud på den måde, at man kunne se på tingene på mange forskellige måder, og det har man lov til. Det er jo fint. Fint åbningsreplik. Og så kan man jo gøre på det. Så er alt åbent jo. Det er jo meget godt. Og så havde jeg lavet de der 10 punkter, men de 2 punkterne havde jeg fået at vide i forvejen, dem ville ikke tale om. Punkt 1, der havde jeg skrevet, ubetinget gensidig tilgivelse fra begge sider. Ejner sagde, at jeg skulle fra begge sider, ellers tror jeg bare, det er jer, der skal tilgive. Men det er fra begge sider, vi skal tilgive. De skal tilgive os, vi skal tilgive dem. Det er meget vigtigt, og selv godt, at de ikke kan lide os, men vi skal tilgive hinanden, og vi ser forskelligt på det. Og så, men de har sagt til mig 2 punkter, vi vil ikke diskutere. Det ene punkt, det var, jeg vil godt have, at de skulle betale bøden tilbage. Vi fik 2 millioner i bøde, der skulle betales inden for 14 dage. Vi fandt ud af, at det var en fælde, der var lagt for retssystemet. Vi skulle betale den, altså vi mistede vores hus. Annette, som ejer hus, skubbede 2 millioner over på den anden side af bordet, inden ved mødet. Så da de lå på bordet, hun hindrede ejer det her hus, lagde ud for os alle sammen til at begynde med at betale. Hun var ikke engang inde i retssagen, men hun gjorde det bare for at hjælpe os. Så hun lagde papir over, der var allerede begyndt at blive skrevet ned på tavlen, at nu skal det der hus tage sig det hus. Så sagde Knud, Annette, put lige dem over på den anden side. Der er betalt 2 millioner her til formiddag. Så vi mistede dem ikke. Men gå tilbage til mødet med instituttet. Det forløb faktisk på den måde, at til sidst blev de meget begejstrede. Vi fortalte jo om, hvad vi lavede, og de unge mennesker, Jens Christian Hermansen og den anden unge, yngre mand, de forstod jo udmærket, at de var med til at sætte de her roll-ups op inde midt i instituttet, og jeg har inviteret dem til, at de kan stå med på messerne. De kan stå og tage en formiddagsvagt eller en eftermiddagsvagt sammen med mig, og så kan vi stå og udstille sammen. Men jeg har selvfølgelig hele tiden sagt, at vi kan kun udstille originale møller.
Vi kan kun have det, der er original på. Vi kan jo ikke have alle bøgerne med, fordi vi har kun vores princip, vores sandhed, det er, vi har kun det med, der er originalt. Der kan vi ikke få kompromis. Så vi kan udstille det sæt, der står der, selvom vi ved godt, det er skrevet forkert i titlen, og at det er på ydersiden, og der står inde i den, at man ikke rigtig kan læse det, og at man ikke bør læse det, men det er det originale faksimilieudgave, der er inde i. Og det nu, så det kan godt være, at der kommer et samarbejde. Og så sagde vi, at vores støtter er blevet meget trætte af at have betalt 6,5 millioner kroner for den her retssag. Hvor er de 2 millioner? Det er jo bøden. Personligt betaler jeg selv 5.000 om måneden af på bøden i de næste 8-10 år. Det koster dem. Det er konsekvensen. En af dem døde, og den anden kunne ikke, ville ikke betale. Eller kunne ikke betale. Så der var to tilbage til betalere, og så var der nogen, der gik ind og støttede mig med nogen og afdrager og alt muligt, og godskrivelser. Ellers skulle jeg betale 10.000 om måneden. Men altså, de tre af dem, der var i retssagen, er jo pensionister. Og der var to pensionister og en død. Så det var en hård, det er en hård nyser. Jeg vil bare sige, og vi skal jo tilgive, selvom de gør det ved os. Det er jo det, jeg synes, jeg lærer det der med tilgivelsen ret kraftigt i øjeblikket. Altså, det er jo... Altså, men det, jeg har jo... Man må jo bruge bønden og så sige, at der er en højere mening med det her, fordi vi skal have skrivet i havnen jo. Værket skal være ægte. Lovene skal være tilbage til originalen. Og så skal sagen jo frelses for alle de misforståelser og misting, vi har gjort alle sammen. Det er jo ikke fordi, vi er uskyldige. Vi har også gjort ting, og vi har måske været lidt for grovkornet i det, vi har sagt en gang imellem. Det er ikke fordi, vi er uskyldige på vores side. Slet ikke. Men det gode ved det møde, det vi endte med, at vi blev mest begejstrede af det der. Og Willy viste os ned i kælderen, der var en masse symboler, der kunne vi jo sælge på messerne. Okay. Det er en masse af nogen Bertil havde lavet. De lå på sådan en skuffer, man kunne. Og det har jeg så tænkt lidt over, men jeg ved jo, at farverne ikke er helt ægte. Så vi vil heller ikke tage noget ud på messerne, der er ægte. Og vi vil heller ikke tage noget ud, fordi vi skal sælge noget. Det handler ikke om at hænge symboler op på folks væg. Det handler om, at de lærer at åbne bøgerne og læse Martinus' værk, det tredje testamente. Det er faktisk det allervigtigste. Så der er jo både muligheder og fristelser. Men det gode var det, at der var faktisk til sidst en rigtig god stemning. Og de sendte os 14 dage efter, at vi havde været derinde, for jeg bad om, at de støttede udstillinger. De støttede til at betale gulvene for vores udstillinger. Det er cirka 50.000 om året. Og hvis vi udstiller i Frankfurt og i London og de der steder, så er det 100.000 om året på gulvpladsen. Men og så kommer jo alt reklamerne i messebladene oveni. Det er måske 20.000 oveni. Så jeg sagde, vi betaler gerne reklamerne i messekatalogerne, fordi så ved vi, og der har jeg nogen, jeg kan vise jer, hvordan det ser ud. Og så kan I jo gøre det andet. Og så sagde de, jamen de var ved at lave en pulje. Instituttet folk sagde, at vi er ved at lave en pulje, hvor folk kan søge om at få støtte til alle mulige aktiviteter, og der fremmer åndsvidenskaben osv. Men jeg sagde, at vi har brug for et tilsavn ret hurtigt, fordi vi bestiller med sig et år ud i fremtiden. Og 14 dage efter, så fik vi 10.000 overført på kontoen. Så det er jo en åbning. Så vi kunne bestille den næste messe. En af de store messer. Så der er kommet en opblødning. Der er simpelthen kommet en opblødning. Og jeg synes, det går den rigtige vej. Og vi var sidste år, da vi var heroppe, gik vi jo 15 op og spiste hele tiden. Og det er det samme. Jeg vil lige spørge, hvor mange skal op og spise i aften. Det er bare lige så, vi ved. Det tæller lige. Jeg siger, hold hånden op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg tror, jeg fik dem nede alle sammen. Ikke? 12. Og det er fint, der ringer vi og siger til ham. Per deroppe. Ham, kokken. Men det vi oplever, når vi kommer op på terrassen deroppe, der oplever jeg personligt, og I andre oplever sikkert også, at jeg har jo været heroppe siden 1992. Så jeg møder jo mange, jeg kender, tyskere, alle mulige andre, som kommer og hilser på mig og er glade for at se os. Anne Mette, som jeg havde studiegruppe med i mange år, kommer og hende havde vi en god samtale med, så med Søren Olsen. Eichel kom hen og gav mig kram, og jeg kan ikke huske dem alle sammen, det er jo, jeg glemmer nogle af dem. Men der var, vi blev mødt med varme af de fleste mennesker. Vi tør dem jo op ved at vise tilgivelse, som Martinus siger, hvad skal I gøre, hvis der er folk, der ikke kan lide jer? I skal smelte iset i deres hjerter. Det bliver vi bare nødt til. Og det kan godt være, at vi ikke er enige, men så må vi prøve at skabe relationer
med dem. Og så kan vi håbe, det bliver sidst til sidst stærke relationer, gode relationer, sunde relationer, ærlige relationer. Fordi hvis ikke det er en ærlig relation, så har du ikke nogen relationer. Så det, man skal kunne sige det, man mener. Og så det er det, der sker. Så jeg vil sige, nu er det jo tirsdag i dag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Der er 4 dage til at gøre det godt. Så mange af jer går op og der har lyst. Man kan også gå til aftenkaffen eller kage og kaffe og te, det der kl. 8. Det er også en mulighed. Så jeg vil opfordre jer til, gå op og sige hej og dag og sætte jer ved et bord og snakke med nogen. Og nogle gange kan I sidde sammen med nogle af os eller med nogle af de andre. Bland jer med dem og så snakke med dem, fordi det er sundt. At vi, der var nogen, der har sagt, gud, der er mange af dem der nede fra. Altså, du ved, altså, de opdager jo, at vi er ganske almindelige mennesker. Vi er slet ikke farlige, vi har ikke pik på ryggen, eller sådan noget. Altså, eller horn i panden. Altså, vi er nok helt almindelige søde mennesker. Altså, den historie, jeg godt ved, nogle af jer, der sidder her, som er nye, I sidder sikkert og tænker, hvad har han gang i ham der? Men det er faktisk det, der er sket. Det er en epoke i sagens historie. Og sådan har det været inden. Nu talte jeg med Uwe Todt, han er par 90, en god ven nede i en tysker, nede i Nordtyskland, som har oversat meget af det, vi har oversat, og det, der ligger derude, til tysk. Han var Rudolf Steiner der i 30 år i München, og han siger, at det har han oplevet inden for alle åndelige sager, også inden for Rudolf Steiner. Der er altid bøvl til at begynde med, altid. Der er ingen sager af de her teosofi, antroposofi, og hvad pokker de har heddet til for 120 år siden. Der er altid været bøvl. Der har altid været sand i maskineriet, der har altid været problemer, men det løser sig jo hen ad vejen. Men der, sådan har der masser af historie, har der været med det. Selv Rudolf Steiner smed det ud af hans egen organisation. Og Martinus, altså, det var sgu, Martinus skriver i et rådsreferat eller et brev, ja, nu må jeg lave det sådan, så ikke de fyrer mig. Det er jo ikke så let, alt det der. De har deres kampe, de der foregangsmænd. De har virkelig deres kampe. Men det jeg vil sige til jer, det er, at det bedste, I kan gøre, det er at være ambassadører og repræsentanter for lyset. Lad os sige det sådan. For det kærlige, det positive. Og så bare husk hele tiden, verden skal være ægte, loven skal være ægte. Og man kan ikke gå, altså det er det princip, vi har hernede, og det går vi ikke på kompromis med. Vi har det ægte værk, og vi står for det ægte værk, men nu kan vi bare ikke præsentere, for det er forbudt, så hvis vi tilgængeligt gjorde det, så kunne de med det samme have stævnet mig og givet mig 200.000 i bøde på stedet. Derfor tør jeg ikke lægge en bog på bordet. Hvis de er, altså i virkeligheden er den dom, der er kommet fra Østerlandsret, det er en åben ladeport til, at instituttet kan fortsætte med at ændre i bøgerne. Jeg har sagt til dem, der var to punkter, vi ikke ville diskutere. Det ene var, vi vil ikke diskutere det med at betale bøden tilbage. Ingemar, som sidder nede bag, han har rakt hånden op et par gange over for dem og sagt, at de skal betale bøden tilbage. Så bad de ham om at ikke at deltage i selskabet over mere. Det må man ikke sige. Nå, den anden punkt, de ikke ville diskutere, det var, at jeg sagde, at I skal trykke nogle flere bøger af de ægte. I kan godt fortsætte med at lave de moderniserede til ungdommen, som I siger. Og så skal I lave nogle. Vi har nu testet det med en 9-årig pige, der godt kunne læse livets bog side 1 op. Man kan godt læse den, når man er 9 år med den gamle retskone. Det er ikke et problem. Så den der med ungdommen, jeg tror ikke helt på den. Men de vil ikke diskutere to punkter. Det med at betale bøden tilbage, selvom det er rimeligt alvorligt for os, Ingemann og mig og flere andre. Ret alvorligt. Gud skal lov, kan jeg tjene nogle penge, så det skal nok gå, ikke? For man siger jo, Gud mildner luften for de klippede får. Jeg er endelig klippede får. Så Gud skal lov, har jeg godt i gang i min forretning, fordi jeg ville det skulle se sort ud, så ville jeg skulle ind på fattigården. Men altså det andet punkt, det var, at man ville ikke diskutere det der med at lave nye bøger. Men man var ikke sådan, jeg mærkede bare sådan, at nye bøger, jeg vil sige, jeg bad dem om at lave originale bøger, så vi kunne lægge dem, så kan vi medbringe dem på messerne, så kan I bare fortsætte med at lave dem, og på messerne, der har vi de originale, og det mener jeg stadigvæk skal være et forslag, hvis nogen af dem ser den her video fra vores gode venner der, så skal de bare se, at jeg mener stadigvæk, at så kan de jo gøre det, at de kan fortsætte med deres bøger, som de har, og så kan de lave originale bøger. Også, fordi dem, som vi er med på messerne, dem med, publicerer vi og mangfoldiggør vi for her på Danmark. Det er mit forslag.
Og ellers alle de andre punkter, tilgivelsesevnen, den sagde jeg, det startede jeg møde med at sige, det tager vi lige til sidst, men Willy han tog det op som nummer et. Og rådsformanden lagde ud og talte om tilgivelse i kvarter, så det var jo også nyt for mig. Altså, Willy Kolber talte om tilgivelse i